Slagelse Vandrehjem summer af aktivitet. Der renoveres, males, bygges køkken og planlægges fra tidlig morgen til sen aften. Bag planerne står Michelle Kiraly Falvy, der overtog forpagtningen af Danhostel Slagelse Vandrehjem og Camping for et halvt års tid siden. Planerne er at gøre vandrehjemmet til en smuk ramme om private fester og begivenheder, men også at gøre stedet attraktivt for virksomheder, der har behov for konferencer eller møder. Michelle har en fortid som blandt andet turistbuschauffør, så det er noget af et karrierespring, hun har foretaget. Steffen kiggede forbi på Bjergbygade i Slagelse. Michelle, det lå vel ikke lige i kortene, at du skulle forpagte et sted som det her? Nej, det har ikke ligget i kortene. Hvad gjorde du så, da du første gang satte benene her, hvor du havde overtaget vandrehjemmet? Hvad gjorde du så? Hvad gør man, når man står der? Først så tror jeg, man tager en meget dyb indånding, og så tænker man på, om det nu var det rigtige, man gjorde, fordi det er en stor mundfuld. Nu er det ikke så længe siden, men var det så det rigtige, du gjorde? Ja, det var det. Man kan sige om sommeren, ikke? Der er der gæster, der kommer på besøg på vandrehjemmet, bor her. Der er også gæster på campingpladsen. Men lokalerne her skal jo bruges til noget, og det skal de især om vinteren, hvor der ikke kommer så mange turister. Hvad skal de så bruges til? De skal bruges til kurser, til fester, om det er en fødselsdag, en konfirmation, hvad som helst kan vi klare. Fortæl lidt om huset. Der ligger jo et stort gammelt hus, ikke? Der ligger en nyere tilbygning. Hvad kan du huse her? I den gamle del, der har jeg 13 værelser af ældre dato. Det er rigtig vandrehjem. Det er med køjeseng, og det er med bad og toilet på gangen. Og i tilbygningen, den røde del, der har vi 7 værelser, og det er nye værelser, hvor der er plads til 4 personer på hver, og det er som eget bad og toilet. Udover det, så har vi mulighed for blandt andet morgenmad for de overnattende, og det foregår så i vores spisesal her ovenpå i den gamle bygning, som er rigtig, rigtig hyggelig. Rigtig herskabsvilla-sale med stukloft og trægulv, der knirker, og det skal der ikke laves om på. Så du kan have masser af mennesker boende, men der er også en stor sal her, og der er flere steder, hvor man faktisk kan holde, skal vi sige, familiefester, og også de små af slagsen. Ja, i den store sal, der har vi plads til ca. 150 til spisning, plus vi har en scene, der er AV-udstyr, der er projektor, hvis man vil lave lidt skæg, for eksempel til en fødselsdag, så kan man bruge sin computer, der er trådløst internet, der er mikrofoner, også trådløst, headset. Så det kan faktisk også bruges til konferencer for virksomheder og sådan noget? Ja, præcis. Ja, og det bliver det også brugt til nu rigtig, rigtig meget, men vi vil også gerne have flere med. Der er også muligheder for at holde mindre fester, fordi 150 mennesker, det er jo mange mennesker i en sal, ikke? Det kan godt være, at man har brug for lidt mindre lokaler, men det har du også mulighed for. Det har jeg også mulighed for. Her ovenpå, inde i den gamle bygning, der har vi de her fine spisesale, som vi siger omkring de der 40, og derunder, så er det super, super fine sale at bruge netop til en fødselsdag eller anden fest. Og så skal vi snakke mad. Hvad kan man få at spise? Er det sådan en leverpostejmad, at du selv står og smører herovre, eller hvad? Men Steffen, du kan få lige, hvad du har lyst til. Vi laver alt fra bunden, og det kan være buffeter, det kan være 3-retters, 4-retters, hvad man måtte have lyst til. Det er smørbrød, sandwich, buffeter. Vi skal nok lave det. Lige nu, der kan det godt være, at der farer sådan 1000 idéer rundt i hovedet på dig om, hvad du kunne tænke dig at gøre ved stedet her. Men hvad er det sådan, der ligger umiddelbart for? Hvad er I i gang med i øjeblikket? Vi har jo så nogle ting, vi godt kunne tænke os her i løbet af sommeren. Vi kunne godt tænke os at få frisket bygningen op, den gamle, i hvert fald indvendigt. Hvor lang tid tror du, der går, før at du kan sige, at nu har du pustet liv i det gamle hus? Ja, jeg ved jo godt, det er ikke noget, der sker lige hen over natten. Men jeg synes allerede, vi er rigtig, rigtig godt på vej. Michelle er travlt med at gennemføre sine planer for Slagelse Vandrehjem og Camping, og blandt de mange idéer er et pinsearrangement, en sommerfest og en bazar i den store sal. På hjemmesiden finder du også priser på fester, brunch i huset, buffeter og selskaber. Du kan læse meget mere om Danhostel Slagelse Vandrehjem og Camping på www.danhostel-slagelse.dk eller besøg Michelle på Bjergbygade, der er indkørsel via Samsøvej.